Hej og velkommen til Spisekammer Halsnæs. I dag besøger vi... I Ans Lækkerier, der prøver jeg at lave alt muligt lækkert. Og det er det, som jeg plejer at lave. Det er masser af småkager, og det er rugbrød, og det er godt franskbrød, og boller og kager i rå mængder. Og nu har jeg nogle cookies, nogle rigtig gode cookies, som jeg lige skal have pakket lidt af. Og senere så vil jeg arbejde lidt med nogle lakridskager. Småkagerne er selvfølgelig lavet med smør, fordi man laver ikke kager uden smør, fordi så er det snyd. Ja? Vi skal have noget, der smager godt, og smør smager godt. Og ligesom i gamle dage, så smager de af det, de er. De her, de dufter af lakrids, og de dufter af tranebær, og de smager formidabelt. Og de fleste mennesker holder jo ikke noget, der smager godt, så det skal vi holde fast i. Jeg er rigtig glad for at have mit lille bageri her, og jeg er rigtig glad for at kunne give folk god smag. På flere niveauer. Og det skal være god smag, når man starter med det, og det skal være god smag, når man slutter med det. Så mine kager er ikke fyldt op med en masse mærkelige ting. Alle mulige indhold af ting, som ikke skal være kager. Der er ikke nogen ekstra smagsstoffer i. Når jeg skriver, at der er lakridskager på posen, så er der også lakrids i kagerne. Ikke noget smagsforstærker, ikke noget farligt. Det skal være det, det er. Og denne her opskrift, det er jo en opskrift, som jeg har fundet og redigeret på. Og så er det min hemmelige opskrift. Men man kan godt få den, hvis man er sød. Der er nogen, der har fået den. Og de siger, det ikke smager som mine. Og lakridskager kan alle spise. De er nemlig så små, så man kan tage to ad gangen. Det ved jeg, en af mine kammerater siger. De er så små, så jeg tager lige to. Da jeg startede med det her bageri, der var min idé om, at jeg skulle lave noget, som kunne være lækker og som kunne være anderledes. Og også helt almindelige kager, som folk tænker, det har jeg fået før. Men jeg synes også, det er sjovt at lave kager, som folk bliver overrasket over at smage, og som tænker, det smager næsten som det, min mor lavede eller min mormor lavede, og så alligevel er de lidt mere spændende, eller der er lidt mere krydderi i, eller noget andet. Når vi putter lakrids i kagerne, så er det rigtig lakrids. Jeg har sådan en lille pose med lakridspulver. Fin lille pose med noget god lakridspulver. Det dufter, og det smager godt. Og nogen siger, at kager, de er jo bagt på den måde, de er bagt med min, de er bagt med kærlighed. Og det er måske, fordi jeg synes, det er så hyggeligt, og jeg synes, det er endnu mere hyggeligt, når jeg kan få lov til at vise folk, at man godt kan lave kager meget simpelt, og man kan faktisk lave nogle rigtig gode kager med meget enkle ingredienser. Jeg bager rigtig meget. Undtagen til noget som store bryllupskager og sådan noget, fordi det er der nogle andre, der er dygtige til. Det er jeg ikke dygtig til. Men jeg kan lave en masse ting. Og mange mennesker kommer og spørger, kan du lave en spændende kage lavet på det og det? Og siger, det vil jeg godt prøve. Og som jeg siger, lær jeres unger at bage. Fordi det er gode penge givet ud. Det er god tid givet ud, når ens børn bliver glade for at bage. Og det er jo ligesom med bagedysten. Den har jo sat gang i vores bageglæder, heldigvis. Så skal vi i gang med at rulle lidt dej. Jeg har rigtig mange glade kunder, også der kommer og bestiller brød her i mit lille bageri, og så kommer og henter. Jeg går også på markeder, fordi det er altså også hyggeligt. Det er jo også der, hvor jeg møder en masse glade mennesker, der får lidt kage med sig, smagsprøver. Sådan når jeg skal ud og præsentere min kage. For mennesker, som ikke er vant til at smage dem, så startede jeg med at sige, at det er ligesom kager, som alle andre laver. Og så lige med måske lige lidt mere smag af en eller anden slags. Eller det mest traditionelle kage, jeg laver, det er faktisk vaniljekranse. Fordi i min verden, der er vaniljekranse noget, man spiser til jul. Alle de andre kager, det er noget, man spiser hele tiden. Og det er jo vigtigt med kager. Når jeg er julekager, selvfølgelig, jeg bager også brunkager. Orange brunkager, det vil sige en god brunkagedej, og så er der appelsinskal i. Min kager, hvor kan man købe dem henne på min hjemmeside? Fordi der står der også, hvor der er nogle kagesteder. Og på min hjemmeside og på min Facebook-side, der kan man jo også følge, når jeg er på markeder rundt omkring, og hvad jeg synes, der er spændende af ting og sager. Spisekammer Halsnæs vil sige tak for smagsprøver, og fordi vi måtte komme forbi dit hjemmebageri her i Lynæs.